Christian Gater, direktør for Arken. Du har lige talt på en konference om den store brugerundersøgelse for museumsundersøgelse, der er kommet nu her fra 2012, hvor du blandt andet rørte ved jeres egen udvikling fra at være et mere traditionelt tænkende kunstmuseum til at være et kunstmuseum, som meget tænker i sådan deltagelse og i participatory projects og processes. Kunne du ikke uddybe det lidt? Hvordan er det egentlig, I tænker? Hvad er det for en særlig rolle, I synes, museet har i forhold til at nå ud til en bredere målgruppe og til at være så at sige, en endnu mere engagerende demokratisk udviklingsfaktor? Altså, det handler jo om, at enhver institution i dag, enhver offentlig institution i dag, er nødt til at kunne argumentere for sin eksistensberettigelse. Og i forhold til kunstmuseum, så drejer det sig om, at det, som vi laver på kunstmuseet, skal være relevant for befolkningen. Og det betyder jo, at vi bliver nødt til at udvikle nogle strategier, som gør, at det, vi laver, det kommer ind i en meningsfuld dialog med vores brugere. Det participative museum. Det vil sige, det museum, som lægger op til, at den, som kommer på museet, deltager. Mm. Og det skyldes jo, at det er en anden holdning, end den, man tidligere oplevede. Hvor det var sådan, at museet opfattede sig selv som sådan tilbagetrukket fra samfundet, og som værende der i sin egen ret. Man havde ikke ansvar over for nogen. Nu er det så sådan, at demokratiet jo breder sig alle steder, og heldigvis for det. Men det gør så også, at de, som kommer på museet, stiller stadig større krav. De vil involveres, og det er vi jo glade for. Fordi vi har også den opfattelse, at kunstmuseet og i det, altså kunstværket, det er ikke noget, som bare hænger som noget helligt på væggen. Det er noget, som skal bruges. Det slider ikke på et kunstværk, uanset at der er millioner og er der millioner, der ser på det. Tværtimod, jo mere kunstværk bliver betragtet, jo rigere bliver det enkelte menneske, og jo rigere bliver samfundet som sådan. Og derfor, i stedet for, at vi som kunsthistorikere siger, at hvis ikke I forstår værket sådan, som vi har tænkt os frem til, at det skal forstås, så har I ikke fået en kunstoplevelse, som kan bruges, eller som er acceptabel eller respektabel, hvad nu siger. Har den tilgang til jeres måde at arbejde på, har det også haft indflydelse på jeres, den måde, I kuraterer udstillinger på, for ja, det setup, I laver på? Ja, altså det må jeg jo sige. Altså, nu har jeg jo været i museumsbranchen i mange, mange år. Og da jeg startede på Statens Museum for Kunst i tidernes morgen, altså der var man jo glad for, at der ikke var nogen mennesker på museet. Jeg synes, man det var dejligt, de tomme sale. Man elskede sine mandage. Ja, man elskede sine mandage, ikke? Og så sagde direktøren, så er det ikke skønt, der er så stille her på museet. Og man må sige, det synes jeg ikke, det er. Jeg synes, det er et dødstegn, hvis der er stille på et museum. Museet skal bruges. Det, som er i museet, er fantastisk vigtigt for udviklingen af den civilisatoriske dimension i samfundet. Så derfor så skal en masse mennesker introduceres til det. Og der er det selvfølgelig, at vi må sige, at vi bliver nødt til at komme vores publikum i møde på nogle nye måder. Vi bliver nødt til at fortælle vores og vi gør det også med glæde, vores besøgende, at det er dem, der ejer museet. Det er sådan en gentænkning af dannelsesinstitutionen. Ja, fuldstændig. Og jeg er meget inspireret af 1700-tallet. Og jeg synes virkelig, at museet er en del af dannelsen. Altså, det er ligesom universiteter og biblioteker. Det er videnscentre, hvor man kan gå hen, og jo mere man selv engagerer sig, jo mere man arbejder på et personligt plan, jo mere får man ud af det. Og i virkeligheden så viser det sig jo, at så er kunsten ikke elitær. Man har gået og talt om kunsten elitær, fordi den er forståelig og fremmedartet og mærkelig udtryksform og sådan noget. Men det øjeblik, man engagerer sig i det budskab, som ligger i kunsten, så vil man opdage, at det er fantastisk relevant for en. Når jeg så siger kunsten, så er det, jeg vil sige, den gode kunst. Og hvad er det så, der er den gode kunst? Det er den kunst, som beskæftiger sig med de eksistentielle grundvilkår. De fælles menneskelige spørgsmål, som har, han lige har sagt, forfulgt, eller ligefrem martret mennesket i tusinder af år. Det er de samme grundlæggende spørgsmål, der hele tiden går igen i den gode kunst. Men den antager fuldstændig, ikke? Men det antager nye former. Men spørgsmålet er altid, hvad i alverden er meningen med det her? Hvorfor er vi? Hvad skal vi stille op? Hvordan skal vi gøre? Jamen, jeg tror, den virkelig store
udfordring, og det, som er absolut nødvendigt, det er, at vi hele tiden forsøger på at gentænke vores institution. Hele tiden forsøger på at udvikle den i forhold til den omgivende virkelighed. Vi bliver nødt til hele tiden at opdatere vores tænkning vedrørende museumsinstitutionen, sådan at museumsinstitutionen bliver ved med at være relevant for borgerne. Så er der selvfølgelig alle de der sådan hardcore ting, som at der skal altså være plus på bundlinjen, når året er gået. Jeg vil ikke sige, at vi nødvendigvis skal have flere besøgende, men jeg vil sige, at vi skal arbejde på at få bedre besøg. Vi skal simpelthen, det er også udfordringen, det er det, at folk endnu mere oplever, at vi er her, at vi forstår folk, at vi har et fantastisk budskab, som kan sætte et nyt perspektiv på den enkeltes virkelighed og gøre den enkelte klogere på sig selv og dermed på livet.